Magnus, skal du fortælle mig, hvordan teknikken er bag ved at lave sådan en kartoffel? Ja, nu skal jeg vise dig det, Mads. Jeg tror ikke, jeg skal fokusere så meget på den her kartoffel lige herovre. Okay, vi kigger lige på dit fortidige værk. Den der, den er ellers... Jeg synes, den er rigtig god. Ja, det synes jeg også. Okay, nu kigger vi her. Altså det vi gør her, det er, vi gør sådan her. Vi gælder op og sætte kniven skråt, så den ikke kommer hele vejen igennem. Okay. Så gælder og det er vigtigt, at man lige får skåret enderne af i hvert fald. Nå ja, det er rigtig nok, det kan jeg godt se på det. Så gør vi ned sådan her lige i gang her, så vi lige får den skilt ad. Vi zoomer lige ind her. Det er rigtig smukt arbejde. Og sådan her prøver jeg at illustrere, hvordan Mads vi har gjort det. Nå ja. Som ikke professionelt. Altså det vi nødt til. Hvad er alt det, der ligger der ved siden af? Hvad bruger man det til? Det er Mads, der har forsøgt at øve sig på det her. Prøv at se, hvordan meget fine skiver jeg får skåret her. Jeg kan godt se, det der det er rigtig, rigtig godt arbejde. Ja, normalt så plejer jeg har lagt mærke til, altså når man ja, men det er fordi, at Mads har brugt rigtig mange kartofler på at skære. Ja, men det der, det skal vi nok, altså hvis man sammenligner mængden, så skal vi nok blive med, at det der er på panden, i forhold til det der er over på spækbrættet. Ja. Men det er altså normalt, altså jeg er professionel hasselkartoffelsnitter. Jo. Og normalt så plejer man jo at have en kniv på, hvor man lige har sådan en føler ned i, så den lige blinker lige 3 mm. Det er faktisk en perfekt størrelse. Inden at man rammer skærebrættet. Nu er vi så ikke i professionel køkken, så det er derfor. Ja, det ser sådan der ud. For du indrømmer faktisk, at det ikke er det bedste. Nej. Ikke taget betragtning. Det er udstyr, der er stillet til rådighed. Så er det rigtig godt. Ja, det er det faktisk. Altså, jeg vil gerne have lige her, du prøver at skære ind her. Der ser vi så masser af mad her. Hvad er det der ude i enden, Magnus? Jeg kan ikke forstå, hvad der er derude. Prøv at vise det til kameraet. Hvad er det? Det er et hul. Til hvad? Det er et orm, der har været derinde. Nå, ja, det er rigtig godt opdaget. Det er en amatør ikke opdaget. Han har ikke skåret det væk nu. Så siger den, prøv at se det her. Det er sådan lidt til børnene for, når børnene er på besøg, så kan de sådan gå ind og sige... Jeg tror, vi lukker af her fra køkkenet for i dag. Og vi følger, hvordan Magnus laver kartoffelmos, stegt kartoffelmos i morgen. Har du en sidste ting, Magnus? Ja. Kan I have det godt?